God aften og rigtig hjertelig velkommen til En Kærlighed, der forvandler. Jeg har glædet mig til at komme tilbage i den her uge og få besøg af Mette og Dorte. Og Mette, hun var jo med os sidste gang også, og der talte vi om identitet. Og identitet er jo noget, som vi alle sammen på en eller anden måde kan relatere til, fordi vi har jo alle sammen et billede af, hvem er jeg, og hvem er andre, og hvem er vi i forhold til hinanden. Vi snakkede lidt om sidste uge, hvordan er det egentlig, at vi bør se på os selv, og hvordan kan vi måske rykke lidt ved det billede, og det skal vi så snakke lidt videre om i dag. Så velkommen Dorte, og velkommen Mette. Tak for tusind det. Tak, fordi I ville komme tilbage. Gerne. Og være med igen i dag, og så vi kan snakke lidt videre om det her med identitet, fordi det er jo et kæmpestort emne. Det er jo ikke noget, man bare lige bliver færdig med på 30 minutter. Og det, vi talte om sidste gang, det var meget det her med, hvor vigtigt det er at ligesom have det rigtige syn på sig selv. Hvordan er det, vi får fat på det rigtige syn på os selv? Jamen, hvordan kommer vi et eller andet sted i kontakt med det? Er det noget med bare at se indad, eller har vi brug for lidt hjælp udefra? Og også det her med, hvor stor en magt der egentlig er i at kunne tale positivt til andre og hjælpe dem med at finde ud af sandheden omkring dem selv. Så tusind tak, fordi vi kom her ind, og vi kan få lov til at snakke lidt videre i dag. Og Dorte, jeg ved, at det har vi jo for så vidt snakket. Sådan, vi har i hvert fald berørt det nogle gange sammen med dig. Det, jeg egentlig gerne vil starte med at tage fat i, det er, at vi har været inde på det mange gange, at den opvækst og de oplevelser, som jeg havde som barn, primært i forhold til overgrebene, gik ind og satte nogle spor i mig, også i forhold til mit eget selvbillede, i forhold til den identitet, jeg så mig selv i. Og det at opleve, hvordan som voksen, efter jeg kørt galt, stiftede bekendtskab med Loveworks, begyndte at dykke ned i Guds kærlighed og Guds kærligheds betydning i mit liv, at det havde en meget markant ændring for mig. Mm. Jeg oplevede, hvordan Gud begyndte at åbne op for mig, vise mig tilbage i mit liv. Det har jeg også været inde på i nogle af de andre udsendelser. Hvordan han viste tilbage til nogle steder i mit liv, hvor han har været til stede, selvom jeg ikke har følt det undervejs. Og en af de ting, som jeg havde brug for meget at få ændret mit syn på, det var mit faderbillede. Ændre at få en tro på, at Gud er en kærlig far. Ja. Han er en kærlig far, uanset hvad. Og at han gerne vil vise mig sin kærlighed. Mm. Og at han har en overstrømmende kærlighed lige præcis til mig. Og en af måderne, som Gud ledte mig tilbage og viste mig noget om hans kærlighed, var, at han en dag, hvor jeg sad faktisk og forberedte mig til kurset, så fik jeg sådan et billede tilbage på, da jeg var barn. Et billede, hvor min far, jeg har 5 søskende, og vi fyldte meget alle sammen, og det var meget sjældent, at vi havde ene tid med vores forældre, faktisk. Ja, men hvis man er 5 børn, så... 6 børn i alt. Ja, 5 søskende. Ja, 6 børn lige i det hele, så... Så er det svært. Og der er meget sådan få oplevelser, hvor jeg sådan kan se tilbage på, hvor vi har været alene med vores forældre. Men en oplevelse sendte Gud mig tilbage til mine tanker, hvor jeg sådan kom tilbage og oplevede den der fornemmelse af, at jeg har været en 4-5 år gammel, og var faldet i søvn, jeg var blevet puttet sammen med de andre. Og kan sådan huske, at jeg lige lå og halvsov, da min far han kom op og vækkede mig. Og sagde, at han havde noget, jeg skulle se, og vi skulle liste forbi de andre, som lå og sov. Og så kom vi ned på vores terrasse, både langt ude på landet. Så havde sådan en kæmpe stor terrasse ude foran huset, og der gik der et lille pindsvin. Og som gik og drak vand. Han havde stillet noget vand frem. Og den der fornemmelse af at kravle op på min fars skød, og vi sad bare der, bare os to, og kiggede på det. Og han vidste, at jeg elsker dyr, særligt vilddyr, dyr fra naturen af. Og det der med at have den der helt, helt særlige oplevelse, at have den der udvælgelse, at han valgte at gå op og vække mig. Yeah. Han valgte at gå ned sammen med mig, og bare være i det der nu, som jo så sjældent opstod. Dengang, at Gud ledte mig tilbage dertil, så mærkede jeg bare Guds omsorg og hans kærlighed så meget. Yeah. Jeg mærkede inden i mig, hvor meget Gud han ønskede at fortælle mig, at det, som min far havde gjort, er en lille bitte grad af den kærlighed, som Gud han har til mig. Som han ønsker at vise mig. Og faktisk har jeg oplevet som voksen flere gange, hvis at...
hverdagen og tankerne og frustrationerne overvælder mig. Jeg havde specifikt en dag, hvor jeg virkelig synes det var svært at være mor, være kone, være være til stede i det arbejde, mange jeg havde. Mange krav fra alle sider. Ja, krav og forventninger, og jeg synes slet ikke, jeg kunne leve op til det. Jeg gik en lang tur i skoven og græd og talte med Gud, og jeg havde den der fornemmelse af, at jeg kan jo slet ikke, jeg ved, hvad det egentlig er, du ønsker af mig, men jeg kan slet ikke leve op til det. Og det fyldte mig simpelthen så meget, og det fyldte mig så meget, da jeg gik hjemad fra skoven af, at jeg sådan sagde til Gud, Gud, vil du ikke vise, at du har omsorg for mig? Vil du ikke vise, at du har kærlighed til mig? Mm. Og da jeg så kom ind på gårdspladsen, der hvor vi boede, så tøffede der et lille pindsvin rundt. Og hvor jeg bare blev så taknemmelig indeni, og havde den der fornemmelse af, jamen det er virkelig, altså, Guds måde at vise det på. Yeah. Og min mand, han sad ude på verandaen, det var en af de varme dage. Altså, på lige kom herover. Der er tre pindsvin, der går rundt i vores have. Er det ikke mærkeligt? Og hvor det bare, for mig, bare blev sådan et kæmpe billede på, at Gud kunne sende et pindsvin, men han valgte så at sende fire. Ja. Sådan ligesom for at overtrumpe og vise, hvor stor hans kærlighed egentlig er. Og det, for mig er det bare sådan et fantastisk billede på det, som Gud han fortæller om os. Den kærlighed, som han ønsker at dele med os. Mm. Jeg tænker også, at du siger det der med, at det din far gjorde for dig, blev et billede på. Og det har jeg tænkt over nogle gange, når vi har snakket her i de her programmer, det der med, at vi bliver ved med at vende tilbage til, at det er Guds kærlighed, der forandrer tingene. Men ofte så har Guds kærlighed brug for at blive formidlet igennem et menneske på en eller anden måde. Det her med, at der er noget meget håndgribeligt at tage fat i. Og det synes jeg da, det synes jeg da også er meget tankevækkende, også i forhold til, hvordan vi så kan være med til at på en eller anden måde gøre noget godt for andre, i forhold til, hvordan møder vi dem, og hvordan taler vi til dem. Mm. Jeg tror, vi alle sammen har brug for at føle, at vi er noget særligt, eller føle, at vi er udvalgt. Og jeg tænker, når vi læser historien om Jesus, så havde han faktisk også brug for det, inden han begyndte på at helbrede og gøre mirakler og de ting, som fyldte en stor del af hans tjeneste i sit voksenliv. Mm. Og det var den måde, han viste, hvem Gud var på. At Gud er en Gud, som ser vores behov, når vi har brug for noget, når vi er syge, når vi... Gud møder os lige der, hvor vi er. Men inden han gik i gang med alt det, der havde han faktisk også brug for at høre Guds stemme sige, at du er udvalgt. Og i beretningen om, hvor Jesus han bliver døbt af Johannes døberen i Jordanfloden, så står der beskrevet, at himlen åbnes, og Helligånden kommer ned over Jesus i form af en due. Og så lyder der en stemme fra himlen, som siger, at det her det er min søn, og i ham har jeg velbehag. Han er noget helt særligt for mig. Så hvis Jesus har brug for det, Jesus som er helt menneske og helt Gud, så har vi også brug for at høre Guds stemme sige, at vi er noget særligt, og at vi er udvalgt. Ja. Men lige præcis der igen, så er der jo ikke, så åbner himlen sig jo ikke, og der falder ikke en due ned. Mm. Så altså det der, jeg tænker, det er jo altså, det er meget godt det her med det håndgribelige også. Mm. Der er begge dele. Mm. Der er både dem, hvor stemmen får en naturlig, hvad skal man sige, en fysisk, en jordisk stemme. Ja. Og så er der dem, hvor vi hører Guds hvisken i vores tanker, eller i bare en fornemmelse af, en fornemmelse, som rører os dybt, dybt ind. Ja, for jeg ved, du havde også, lige præcis, nu snakkede vi om identitet, også i forhold til din datter sidste gang, men du havde også en helt særlig oplevelse med, hvordan du ligesom fik lov til at træde i karakter, hvis man kan sige sådan. Ja, jeg er uddannet tandlæge, og er børnetandlæge i en kommunal tandpleje. Og jeg brugte faktisk nogle år på at gå og være ked af den uddannelse, jeg har valgt. Jeg synes, det var rigtig, rigtig svært at sidde der og tage beslutninger for andre mennesker, stille diagnoser og vælge, hvilken behandling der skulle til, og tage beslutninger for deres helbred. Og det gjorde bare, at jeg var ked af at komme på arbejde. Jeg synes, det var svært.
Og det blev virkelig tydeligt på et tidspunkt, hvor vi havde sådan et fælles møde med alle tandlægerne. Fordi man kan jo ikke være supermand til alting, så vi skulle sådan ligesom fordele specialerne imellem os. Og den daværende overtandlæge spurgte sådan ind til, hvem der havde lyst til at beskæftige sig med det ene og det andet. Og der var kirurgi, og der var rodbehandlinger, og der var kroner og broer. Og hver gang var der nogen, der meldte sig. Og en af de her specialer, det var at præmedicinere, altså give bange børn noget medicin inden, så de bliver sådan bedøvet en lille smule, sådan at man kan gennemføre den her behandling, der nu er nødvendig, fordi de eventuelt har ondt i en tand eller sådan noget, og de kan være de meget små, eller de er bange for, hvad der skal ske. Den her mulighed for at hjælpe deres hjerter igennem det. Ja. Og det har bare tiltalt mig rigtig, rigtig længe, og jeg havde prøvet i lang tid at komme med, når der var en af de erfarne tandlæger, der gjorde, at jeg havde en af de her behandlinger. Mm. Men det var aldrig rigtig lykkedes. Så da hun når til at sige, og så er der præmedicinering af bange børn, og så siger jeg, ligesom sikkert. Det vil jeg faktisk rigtig gerne. Ja. Og så kigger hun på mig, og så siger hun, har du nogen erfaring i det? Mm. Og så siger hun, det er ikke lige lykkedes, så nej, det har jeg faktisk ikke. Og så er hendes konklusion, så venter vi på, at hende den anden tandlæge kommer tilbage fra barsel, og så må Mette dygtiggøre sig imens. Og mit usikre hjerte hørte bare det som en besked om, det kan vi faktisk ikke bruge til noget. Nej. Og jeg kan bare huske, hvordan jeg krøb ud af det, fra det her møde. Altså, jeg prøvede sådan at falde i med tapetet, og jeg sneg mig langs panelerne, for jeg havde bare lyst til at komme væk. Ja, nu havde du endelig lige sådan fået vist flaget, eller var kommet i kontakt med, at det her, det synes jeg er vigtigt, eller det tror jeg, jeg kan. Ja. Og så gik der nogle dage, hvor vi var med til et Loveworks-kursus, og igennem et stykke tid havde Gud kaldt mig sin krigerprinsesse. Mm. Og det havde jeg virkelig taget til mig, og jeg bad og kæmpede og talte sandhed over de mennesker, som jeg nu talte med der, og var bare i mit S. Mm. Og jeg var faktisk nået til det punkt, hvor hvis der kom nogen og sagde, har du ikke lyst til at arbejde fuld tid i kirken, så ville jeg bare kyle mit job ud af vinduet og gøre det, fordi der befandt jeg mig rigtig, rigtig godt. Om det så var at vaske toiletterne i kirken, tror jeg. Det var heldigvis ikke en fuldtidsstilling på det tidspunkt, men jeg var virkelig desperat og overvejede, om det virkelig var det at være tandlæge, som jeg ville bruge resten af mit liv på. Ikke fordi jeg ikke var god til det, men fordi jeg synes bare, det var svært hver eneste dag, jeg skulle sidde med alle de her valg. Ja, så især hvis man føler på en eller anden måde, at man bliver kasseret, når, da du så endelig ligesom sagde, jamen jeg er her også. Ja, lige præcis. Og så efter det her møde, den her kursusaften, så næste morgen, da jeg kører på arbejde, så er jeg tilbage til virkeligheden. Den samme virkelighed, som Dorte snakker om ude i skoven, hvor man græder og snakker med Gud om det, og kan, du ikke, kan det virkelig passe? Eller, og hvor han i et øjeblik giver mig den her fornemmelse af, at han siger, når jeg kalder dig krigerprinsesse, så er det ligegyldigt, om du er i kirken, eller om du er på arbejde, så mener jeg det. Så er det den, du er. Ja. Og jeg har sat dig her for at kæmpe for de bange børns hjerter. Mm. Og fra den dag af, så kunne jeg gå på arbejde og vide, at det var det, jeg skulle. Og så måtte jeg gøre det med de redskaber, jeg nu engang havde. Og det er stadigvæk noget af det, som kan redde min dag på allerbedste vis, at der kommer et barn ind, som man kan se er på alle måder er bange for det, der skal ske. Mm. Og vi er i stand til at komme igennem nogle ting og hjælpe. Måske er der noget, der gør ondt, og jeg kan hjælpe barnet. Og samtidig passe på det lille hjerte, som ikke ved, hvad der skal ske. Yeah. Og at de kan gå grinende og hoppende ud fra klinikken igen. Så har jeg haft en god dag. Yeah. Det er den, jeg er. Yeah. Ja. Det er jo også, altså det må man sige, det er noget af en forvandling, kan man sige, fra en, som er usikker på at skulle på arbejde, og faktisk ikke har spor lyst til at gå på arbejde, og så ligesom finde sin egen ben og finde sin identitet i, at det her... Altså, det skete heller ikke natten over, vil jeg så sige, men det var nok egentlig det væsentligste kickstart eller vendepunkt i forhold til at se på mig selv og falde til ro i, at
jeg kiggede ikke efter andre job derfra. Nej. at så kunne jeg, så havde jeg ro i at blive god til det, jeg vidste, jeg nu kunne også. Skulle. Men hvad gjorde du så helt praktisk? Altså, hvad skete der så fra den dag i bilen til der, hvor du er nu? Jeg tror også, det tager bare tid at acceptere, og der var også mange andre ting, som skulle sættes på plads. Og jeg har heldigvis en rigtig god arbejdsplads, som valgte at investere i mig, fordi de så, at jeg kunne noget. Ja. Så på den måde talte de jo også tror alt ind over mig, og siger, hey, vi vil godt investere, og vi synes, du skal have nogle aftaler med en coach, som kan hjælpe dig med at sætte nogle af de her ting på plads. Ja. Og det var rigtig, rigtig værdifuldt for mig. Og noget af det, jeg tænker, som du faktisk i en tidligere samtale har snakket om, det er, at Gud han også sætter os til at være hans mund. Mm. Jeg synes, det er meget vigtigt, også meget vigtigt i det, du siger. Mm. At noget af det, som du givetvis oplevede, det var, at når Gud gav dig den identitet, og sagde, at du også er krigerprinsesse på arbejde, så kan du også gå ud i hans autoritet og tale hans ord med den autoritet, som er i Guds ord. Mm. Og det tror jeg er meget vigtigt, at uanset hvem vi er, og hvor vi er sat i vores liv, så ønsker Gud at bruge os. Han ønsker at bruge os med de talenter og de mangler, som vi der har. Ud af det liv, der er vores, der ønsker han, at vi skal møde mennesker, hvor vi er, og tale hans identitet ind over dem, og være hans mund. Og ved det, at vi bliver bevidste om det, så bliver vi også bare så meget skarpere. Altså, når jeg sidder i sådan en situation, så ved jeg også bare, hvad jeg skal. Altså, ikke at jeg aldrig er i tvivl, vel, men jeg går efter målet, at hellere at barnet kommer ud med et helt hjerte, end at jeg nødvendigvis får gennemført det, jeg fagligt synes, jeg skal. Ja. At de hjerter, vi møder på vores vej, er rigtig, rigtig vigtige. Og vi har autoritet. Vi har, der er kraft i at tale liv og tale sandhed over mennesker, som de kommer til at mangle, hvis ikke vi gør det. Ja. Ja. Ja, jeg tænker da, at det var også det, vi var lidt inde på sidste gang, det her med, at vi er i mange forskellige sammenhænge, og vi møder mange forskellige mennesker i løbet af en dag, og hvis vi hver gang er med til ligesom at prøve at finde det gode frem, og er med til ligesom at sætte spotlight på det gode, i stedet for at se alt det andet. Altså, vi er alle sammen så gode til at finde fejlene hos hinanden. Vi er så gode til at se, det kan blive bedre, det kan blive bedre, og det kan blive bedre. Men hvis vi ligesom tør at søge efter det gode, jamen, så kan man også være med til at ligesom definere et menneske på en helt anden måde. Mm. Jeg har ikke kun set det gode, men også tale en sandhed ned over et andet menneske, som mennesket ikke selv kan se. Mm. Altså Martin var inde på i sidste udsendelse, at han har været på en lejr. Min mand og jeg har også været på faktisk samme lejr igennem en årrække. Og en af de første år, vi var med på lejren, der mødte vi en meget bange dreng på en 12-13 år, som aldrig var blevet elsket, som aldrig var blevet holdt af, aldrig fået gode ord talt ind over sit liv. Det er også en lejr, hvor der kommer mange brudte børn. Brudte unge mennesker fra hjem, som ikke fungerer. Mm. Men det at opleve, at han på lejren faktisk tog imod Gud. Han tog imod Jesus som sin frelser og som sin befrier. Mm. Og opleve den forvandling, der skete ved, at han oplevede, at Gud begyndte at fortælle ham, hvem han var. Yeah. Oplevede, at han fik nogle andre ord knyttet op omkring den identitet, som han havde troet på, fordi han ikke havde haft andet. Yeah. Han havde ikke haft andet at måle sig i. Og opleve det kæmpe, kæmpe vidnesbyrd, som han var, i hvert fald for mig, da han kom hjem, og fortalte, at han havde mange problemer med sin far, som drak, og som var meget voldelig. Og hvor han fortalte sin far, at far, jeg er kommet til at tro på Gud, jeg er kommet til at tro på en kraft, som er stærkere end det, der er herhjemme. Og hans far slog ham. Han slog ham flere gange. Mm. Han blev bare ved med at stå fast. Han blev ved med at rette ryggen og sige, jeg tror på Gud, og jeg står i den autoritet, som Gud han har givet mig, fordi jeg ved, det er sandhed. Mm. Og så oplevede den forvandling, som dels skete hos ham, men faktisk også, vi fik lov til at opleve hos hans mor, som begyndte at se på sin dreng med nye øjne, og kontaktede mig efter lejren, og
ringede i hvert fald en gang om ugen for sådan at vende ugens løb og for at tale om sin søn. Ja. Tale om hans liv, fortælle hans livshistorie. Mm. Og så oplever, at hun sådan lige så stille nåede frem til på et tidspunkt at ture og sige, ved du hvad, hjemme hos os går det faktisk ikke særlig godt. Mm. Hvordan vil I have det med at tage ham ind i jeres hjem en tid? Og vi boede i København på det tidspunkt, så og han boede i et helt andet del af landet, så på den måde var det jo besværligt, men vi fik aftalt, at han kom over og var over hos os i 3 uger, mens de sådan fik lidt ro på familielivet derhjemme, og fik fundet en efterskole og så videre. Og det at opleve en bange dreng gå til at være en kriger, hvis man kan sige det sådan, en som, fordi for mig er det virkelig en kriger, som tør stå op også mod sin far, og så sige, ved du hvad, jeg tror stadigvæk. Mm. Også lige meget faktisk, hvad du siger. Så kan du ikke røre mig, fordi at jeg har fundet min identitet et andet sted. Ja, ja, og trods det, at familien blev ved med at putte den gamle identitet ind over ham. Ja, ja. Og det er jo lidt det, der sker, tænker jeg, når vi går ud, og når vi tør at tale en identitet, som Gud har givet for alle mennesker ind over andre. Det er jo ikke, fordi det behøver at være så dramatisk, men det er jo meget forskelligt fra liv til liv. Ja. Men der sker i hvert fald en forvandling. Ja, men der må jo også have været sket, i hvert fald for morens vedkommende, det at se, at der skete en hel masse med hendes søn, har jo, altså lyder det der til, helt givet har ændret noget for hende, også i forhold til, at hun tør at åbne op, og på den måde så ringe i vandet et eller andet sted, så man ikke altid opdager, hvor meget vægt ens ord måske har. Og man kan sige, at nu taler vi om at fortælle den gode historie og den positive historie og tale sandhed og positive ting ind over. Og så tænker jeg, måske er det også værd lige at vende den på hovedet og sige, jamen det er bare lettere at tro på den negative historie. Så vigtigt som det er at huske alt det gode og fortælle det gode. Jamen, så meget vigtigere er det så også at holde sig i skinnet, hvis man har lyst til at overfalde nogen verbalt. Ja, fordi det er bare så let. Altså, som du sagde, jamen, hvis man er blevet kaldt idiot et par gange i skolen, jamen, altså, så tror man bare så hurtigt på det. Så det der med lige at huske sig selv på, at måske var det faktisk godt, at jeg lige holder min mund lige nu. Ikke? Altså. Og jeg tror også, at vi tit kan tale ting over os selv. Mm-hmm. Altså, at vi kan være vores egen værste kritikere. Og det er faktisk fra den sidste uge, hvor jeg havde en oplevelse af, at jeg lå sådan og evaluerede forskellige ting, jeg havde været, hvor jeg havde været ude at dele noget omkring det her, og hvor jeg sådan, jeg snakker for meget, eller jeg afbryder for meget, eller og hvor jeg blev mindet om et billede, som en anden har fået, hvordan han får lov til at bare være sammen med Jesus og få lov til at ære ham for den, han er, ved at sætte en krone på hans hoved. Og den her krone, den var fuldstændig spejlblank. Så han sætter den her krone på hovedet af Jesus og tænker, ej, jeg vil bare give det bedste tilbage, Jesus, for jeg kan ikke takke dig nok. Og det, i det, han slipper kronen, så kan han se, der er fingeraftryk på. Og han bliver bare... Han bliver overvældet af et øjeblik med væmmelse over det, han har at give. Men næste gang han kigger op på kronen, så kan han se, hver af de her fingeraftryk, de bliver forvandlet til diamanter. Og Gud ser bare på vores menneskelighed på en helt anden måde, end den måde, vi gør. Og den morgen, hvor jeg lå og evaluerede mig selv, eller slog mig selv oven i hovedet, var det jo nærmest ikke... Igen et splitsekund, hvor Gud han minder mig om det her billede, og mine hænder flyver op, og jeg har den her fornemmelse af, at Jesus han kysser alle mine fingeraftryk og siger, jeg elsker den måde, du gør tingene på. Det betyder ikke, at jeg er færdig med at arbejde med dig, men jeg elsker den måde, du gør tingene på. Jeg kan stadigvæk gøre dig bedre og skarpere til at bruge de værktøjer, du har fået. Måske lige holde albuerne ind til siden, for hvis du skal elske hele dagen, så bliver du træt, hvis ikke du holder ordentligt på det. Eller sådan, kan I følge mig i det billede? At Jesus han kan altid gør os skarpere og mere præcise i den måde, vi taler til mennesker på. Ramme plet
i forhold til nogle ting, han viser os om dem. Men det starter med, at vi er villige til at lade os bruge, og villige til at lave en masse fejl. For det er det, vi bliver, gode af. Ja. Men han elsker den måde, vi sætter vores aftryk på det, når vi vælger at elske andre mennesker. Ja. Og det er jo også, altså det er jo en fantastisk måde at vende den på, hvis man kan sige det sådan, at det der, altså at en ting er, at vi skal arbejde med os selv, og arbejde med vores fejl og mangler, og hvad har vi, og altså vi skal lære at se det gode i os selv, og der er så mange ting, vi skal, så man kan blive sådan helt rundt og så, ja, lige præcis, puha det da, der er meget, vi skal, men det her med, at der er også noget unikt, altså det er jo egentlig det hele det her med identitet handler om. Det er det der unikke, som er i hver eneste af os, som er lige præcis det, som kun Gud kan fremælske et eller andet sted, og som er det, vi skal lære at se. Ja. Jeg tror, at nu sidder jeg og snakker her til sidst, men jeg tror faktisk, vi er ved at være noget til vejs ende for denne gang, så jeg vil sige tusind tak, fordi I ville komme herind igen og dele jeres liv. Tak, fordi vi måtte. Ja, velbekomme. Så tak for denne gang. Til jer vil jeg sige, jeg håber, I har nydt det. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Og hvis I ikke har set de andre afsnit, jamen, så ligger de på vores hjemmeside og inde på YouTube. Så gå ind og kig. Og hvis I har set dem, så se det igen. Det kan være, der er noget, I har misset. Ja, tak for denne gang. Vi ses igen i næste uge. Forsaken, I'm accepted.